Halløjsa alle sammen. Godmorgen. Klokken den er 8.26 her hos mig. Jeg har allerede været ude at have min første klient på dagen. Jeg har også en senere, og så har jeg et hold. Men i mellemtiden, der skal jeg ud og købe julegaver. Og så tænkte jeg, så kan jeg jo tage jer med mig. Og lige nu spiser jeg en julekage. Det er en morgenjulekage, og det er okay en gang imellem i julen. Jeg har været klokken 5, og det er jeg åbenbart ikke særlig god til, så jeg tager en lille lur, og så tager jeg afsted. Jeg skal til København, så stay tuned. Jeg slår lige min kage ind i budet. Okay, så jeg er en lille bitte smule sen på den i forhold til at købe de her gaver, som jeg snakkede om. Classic me. Jeg er en tidsoptimist. Det er blevet bedre hen over årene, især efter jeg er blevet selvstændig, men I'm still. Så vi gør det så godt vi kan. Så jeg sidder på Social Bruno, og det er et af mine yndlingssteder i København. Jeg kan ikke huske, når jeg opdagede det. Jeg tror, det er nogle år siden efterhånden. Men de har god kaffe, de har god mad. Jeg får altid den der rice bowl, hedder den, med laks. Man kan også få sådan brunch-ting. Man kan få sådan æg, og man kan også få sådan acai bowls, tror jeg. Se lige, hvor lækkert det ser ud. Jeg har fået en limonade, og så har jeg fået en flat white. Jeg elsker flat white. Og det her, det er Udsigten, så det er lige ved Vesterport station. Og det der, som jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Jeg kalder det bare den farvede biograf, men jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder. Jeg elsker sådan en selvkærlighedsdag, og jeg synes, det er noget, alle burde gøre. Det er selvfølgelig en dyre ende, men så bare gør det en gang om måneden, så der er ikke noget galt i det, tænker jeg. Det var delicious. Kender I det, når man sådan har været vant til at spise en specifik, hvad kan man sige, sandwich eller bowl eller whatever, en eller anden frokost et sted, og så kommer man tilbage, og så kan man ikke spise så meget, som man plejer. Mavesækken ændrer sig virkelig afhængig af, hvor meget man spiser på daværende tidspunkt, sådan over tid selvfølgelig, ikke? Men det er ret interessant. Skal I lave noget spændende til jul? Jeg skal sammen med min familie hjemme hos farmor. Sådan et rigtigt jul, når det er hjemme hos farmor. Det elsker jeg. Jeg drikker lige min kaffe færdig, og så er det ellers bare ud in the streets, art in the streets, så lød bedre. Art in the streets. Oh my god, julemarked! Er det bare mig, eller er det ikke sådan en super varm jul i år? Jeg føler sådan, det er 10 grader nærmest hver dag. Når jeg går sådan her med mine hænder, så ved jeg, at det ikke er super koldt, fordi jeg fryser ikke så super meget. Ej, de der er super populære i USA lige nu. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Der er sokker. Det gik også lige op for mig, at jeg kan jo ikke rigtig vise jer, hvad jeg finder, fordi mine familiemedlemmer ser det højst sandsynligt. Ellers skal jeg bare vente med at lægge den ud. Det kunne man selvfølgelig også, men the chance they see it, så ved de jo, hvad jeg køber til dem, og det går ikke. Så jeg viser kun nogle glimt af det. Jeg var lige i Pandora, og så er der en, der gerne vil hjælpe mig. En af dem, der arbejder, mega sødt. Og så hun bare sådan, hey, can I help you find anything? Og så når jeg er gået forbi igen, så hun sådan til den næste, hej, velkommen til. Og jeg var sådan, hvorfor tror du ikke, jeg er fra Danmark? Så er jeg gået i Ilum. Jeg synes, der er en bred vifte af ting, man kan købe her. Så det kan godt være, jeg fandt noget jo. You never know. Jeg er i herreafdelingen i Ilum nu, og jeg leder efter noget til someone. I can't tell. Den her video giver mindre og mindre mening, jo mere jeg tænker over det. Jeg kører op, og der er latterligt langt ned her. Overvej lige. Vent, jeg kan ikke vende kameraet. Sådan der. Holy moly, men gud, hvor er det smukt. Jeg endte faktisk med at tage til Helsingør, fordi at der ikke rigtig var det, jeg skulle bruge i København. Jeg tror også bare nogle gange i København, der er så langt fra sted til sted. Så det kan bare mere mening at tage til Helsingør, så nu er jeg her. Jeg er oprigtigt så glad for, at jeg tog til Helsingør nu, fordi jeg har fundet nærmest alt her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne finde det i København. Nogle gange så er det ikke altid de store byer, man kan finde tingene i, you know? Jeg håber også, at du derude har fået juleshoppet og ikke er bagud ligesom mig. Så er dagen simpelthen kommet til en ende, og jeg har købt alle gaver, bortset fra en. Og den skal købes i morgen, hvis jeg når det. Jeg håber, at I har nydt den her lille vlog. Det var
Ikke meget, men jeg synes, det er meget hyggeligt. Jeg synes, det er meget sjovt at øve mig i også at gøre dem bedre og bedre måske forhåbentlig. Hvis du har fulgt med så langt her, så respekt, fordi det har været lidt kaotisk indimellem, let's be honest. Du må have en helt fantastisk aften, og så ses vi.